Velkommen til PC Mands Online vejledninger. Denne gang handler det om WordPress og hvordan man skriver indlæg. Når du er logget ind i din WordPress, så har du alt efter hvilke rettigheder du har nogle forskellige muligheder, men du vil næsten altid have mulighed for i hvert fald at kunne skrive indlæg, så vi starter i den. Klikker på indlæg, og vi har så mulighed for, udover at se hvad der nu er, og som er dem som vi har lov til at pille ved, kan vi tilføje nyt. Vi kan starte med at tilføje en overskrift. Og så er vi klar. Hovedfeltet er det her, og her kan vi skrive vores indlæg i, eller vi kan vælge at sige, at vi vil gerne have lidt flere muligheder. Vi vil gerne sætte en, eller hvad det nu kan være. Normalt så er det den her menulinje, man får lov at se, men hvis man gerne vil se lidt mere, så kan vi få de ekstra muligheder frem her, og der er blandt andet en, som kan være god at drage nytte af, hvis man klipper ind fra noget andet. I det her tilfælde har jeg en tekst, der er for eksempel skrevet i et Word-dokument, og det kan give nogle problemer at få den sat ind, fordi Word har det med at smide en masse koder ind. Det kan også være en tekst, som man klipper fra en anden webside og får en masse HTML-koder med ind. I det tilfælde kan det være smart at bruge den her, hvor vi indsætter som ren tekst. Det er meget nemt at bruge. Jeg har placeret min markør der, hvor jeg gerne vil have teksten ind. Klikker her. Så får jeg den her frem. Og her kan jeg så klippe klistre. Hvis vi lige skal se, så ser den oprindelige tekst sådan her ud. Det er noget latin lignende, og derfor kan den danske oversættelse her, den danske stavekontrol, ikke rigtig finde ud af det. Men I kan se, der er altså en formatering her med noget overskrift og noget overskrifter længere nede, og et enkelt link i bunden. Men den kopierer jeg altså til klippebordet, og med Ctrl-V smider jeg den ind her. Og som I kan se, så er det hele nu, al formateringen pillet af. Vi har stadigvæk afsnitsskift, og man kan også se de ting, der er skrevet med stort. I den oprindelige tekst er også skrevet med stort her, men der er altså ikke noget andet, og der er ikke nogen links. Den sætter vi ind, og så har vi så mulighed for efterfølgende at gå ind og lave om. Som standard bliver der lavet en afstand mellem de forskellige afsnit. Vi har altså et afsnit her, hvorimod det her oppe bare er et linjeskift. Hvis man selv vil bestemme, hvordan linjerne skal deles, så kan man her for eksempel lave et nyt afsnit ved bare at trykke på retur, eller med shift return eller shift retur kan jeg få lov at lave et linjeskift uden at lave afstand imellem dem. Hvis det her skal fungere som en form for overskrift, så kan jeg heroppe vælge at sige, at det afsnit skal være en overskrift. Og nu har jeg allerede på nogle tidspunkt en overskrift heroppe, så jeg vil ikke vælge overskrift 1, men derimod gå et niveau ned og sige, at det her er overskrift 2. Og den her kan vi så vælge at sige, at det er en overskrift 3. Så nu har vi altså overskrifter i 3 niveauer i det her. Her har vi så lige en række af udtalelser, som jeg godt lige vil have markeret på en anden måde. Jeg vil nemlig gerne have, at det her det står som punkter. Og det gør jeg ved at markere de afsnit, det drejer sig om. Jo, det var dog meget. Herfra og herned til. Sådan, så er det punkter. Jeg gemmer lige min klade. Jeg vil ikke udgive den endnu, fordi jeg er ikke færdig med at skrive, men jeg gemmer lige kladen. Så jeg har gemt de sidste ændringer, efter jeg sat tingene ind. Hvis der skulle gå et eller andet galt, eller jeg var nødt til at løbe herfra. Jeg kan også vælge at sige, at jeg vil gerne have billedet sat ind her. Med den her. Minimerer lige min værktøjslinje, så har jeg mere plads at gøre med. Jeg vil gerne have et billede sat ind i det her afsnit. Nej. Det vil jeg prøve lidt. Nu er det lige en tak længere ned. Jeg vil gerne lige have den splittet op
i et mindre område, så jeg nu får den her del vist på forsiden, og det her først i fuld visning.